IFLA arbejder med store og med små ting. Det store, det er politik og det er strategier. Og lige nu har jeg hørt noget om free access, hvordan de arbejder sammen med UNESCO for at sikre den her frie og lige adgang til informationer. Det handler om EU-loven, og det handler om guidelines omkring vældig mange forskellige ting. Det er de store og lidt svære spørgsmål, som vi også arbejder med i de danske biblioteker, og som vi alle sammen er meget optaget af, og hvor det er rigtig, rigtig vigtigt, at vi via IFLA kan få en fælles stemme, som også rækker ud over og på tværs af landenes grænser. Men IFLA er så meget andet også. Vi udveksler rigtig meget best practice. Flere sessioner arbejder med udveksling af ting fra den helt almindelige hverdag på et bibliotek. Det kan være best practice omkring formidling af billedbøger. Det kan være omkring katalogisering, som naturligvis også er en vigtig del af vores genfindingsprocedurer. Men det kan også være, jeg hørte i dag ude på Cello Library, hvor jeg var på en session, der foregik uden for det her convention center. Der var der en hund, en ualmindelig sød lille hund, og det er lidt usædvanligt, jeg siger det, fordi jeg bryder mig ikke meget om hunde, men den var rigtig sød, den her hund. Og den var faktisk trænet i at lytte, sidde lige så stille og lytte med sine store øjne, når børn, ja også voksne, læste op. Et af de citater, nogle af gæsterne har sagt, det er meget bedre at sidde og læse op for Børge, som hunden faktisk hedder, end det er at sidde hjemme og læse op for kaffemaskinen. Hunden bliver brugt i mange læseprojekter, hvor børn, der har nogle vanskeligheder, virkelig får mod på at læse op for en hund. Kritiserer ikke, men den giver dem masser af succesoplevelser. Så IFLA har noget for alle. Det er faktisk min pointe i det her indslag. IFLA har noget at byde på, både når det handler om de store linjer og de store politikker, men det har altså også en hel masse idéer til, hvordan vi kan udvikle biblioteksservices i vores hverdag, på de folkebibliotekerne, på forskningsbibliotekerne, på alle mulige slags biblioteker. Så det er ikke kun store, tunge og svære spørgsmål, vi arbejder med. Det er også noget, som vi kan bruge og anvende i vores biblioteksarbejde.